Velkommen. Det her er min Minecraft-server, og jeg har en assistent, der hedder Chang. Jeg har også admin. Ja, han er også admin. Og nu vil vi vise jer vores valer. Som det her, det er en anden, som hedder Grut, som han har lavet den her. Og det her er ham, der er Changs Emil, der er min assistent, som er admin, også har lavet, han har lavet den her. Og ja, som I kan se, har jeg lavet den her. Det er som jeg også vise vores hvad skulle man sige, statue, ja. Det her er Enderman, der træner. Ham jeg har lavet. Ham som Chang har lavet, som er admin, ja. Jeg har også lavet ham her. Og han har også lavet ham her Gris. Og som I kan se, er der mange flere ting. Der er for eksempel ham her, og nu vil jeg vise jer, hvad du kan i Enderman. Hvis I kan se, så er der et hul. Du kan stoppe videoen. Hvis I kan se, så er der et hul her, som ja, sådan nogle rum her i munden på Enderman. Så kan vi jo, så hvis I vil se noget sjovt, så vent jeg se på den chokolade. Jeg ikke se det. Så her. Jeg trykker på. Luk. Ja. Se på den igen. Ja, se, vi ser lige på den igen. Og så her har vi svampebob og som jeg trykker på. Og en gris. Grismand. Så det vi leger det sparkgris, ja. Så tak fordi I gav så godt. Og jeg håber I nød det.